Vi præsenterer Meso Lip Volume Boost Cocktail. Forvandl dine læber med vores revolutionerende behandling for fyldigere, mere definerede læber. Oplev den ultimative læbeforstærkning med vores avancerede formel. Opnå perfekte læber og boost dine kunders selvtillid med Meso Lip Volume Boost. Dine klienter vil elske deres læber som aldrig før. Meso Lip Volume Booster. Det alle skønhedsterapeuter har ventet på er endelig her efter 2 års udvikling og test. Meso Lip Volume Boost Cocktail, et revolutionerende produkt til naturlige, fyldigere læber. Fyldigere og mere definerede læber uden injektioner. Nu kan du tilbyde en behandling, der forstærker læbernes volumen på samme måde som læger opnår med dermafillers. En ikke-invasiv behandling med Meso Power Pen fra Meso Skin Line og specialdesignede nålemoduler til Meso Lip Volume Boost behandlingen. Opnå naturligt fyldigere læber. Vi præsenterer Meso Lip Volume Booster, en banebrydende Meso Skin Line Meso Cocktail, der er udviklet over 2 år for at give naturlige fyldigere læber uden injektioner. Ved hjælp af vores innovative Meso Power Pen og specialdesignede nålemoduler opnår du smukt definerede læber på en ikke-invasiv måde. Vores ikke-invasive behandling overgår traditionelle fillers og hyaluronpen-metoder. Ved at bruge mild microneedling og hyaluronsyre, der ikke er tværbundet, tilbyder Meso Lip Volume fyldigere, mere definerede læber uden behov for injektioner. Alle skønhedsterapeuter er kvalificeret til at udføre denne behandling. Vi anbefaler dog kraftigt at tage vores CPD-certificerede kursus i denne behandling. Vores avancerede formel indeholder natriumhyaluronat til dyb hydrering, hydrolyseret svamp til skånsom eksfoliering, calciumsilikat til hudopstramning, glycerin til at bevare fugtigheden, aloe vera for en beroligende effekt, DMAA for fasthed, niacinamid til at forbedre hudstrukturen, og en blanding af andre kraftfulde ingredienser som synæg for en botox-lignende effekt og citronsyre til forbedret tekstur. Hver komponent er omhyggeligt udvalgt for sine unikke fordele og naturlige oprindelse. Meso Lip Volume er en alsidig behandling, der kan tilbydes som en enkeltstående service eller som et supplement i forbindelse med mesoterapi eller baby glow. Behandlingen varer ca. 20 minutter og inkluderer 3 trin. Meso Pure Peel til at forberede huden. Meso Lip Volume Booster Cocktail til volumen og glathed. Meso Lift and Protect til beskyttelse og tilbyd dine klienter det ultimative hjemmeplejeprodukt Meso Lip Volume Serum, der forlænger og forstærker effekten af behandlinger med Meso Lip Volume Boost Cocktail og langvarige effekter. Behersk den optimale teknik og bliv CPD-certificeret i vores masterclass på et af vores akademier eller hos vores undervisere over hele verden. Efter behandlingen bør klienterne vedligeholde resultaterne derhjemme med Meso Lip Volume Serum. Meso Lip Volume Serum hjælper med at vedligeholde og forlænge resultaterne. Det fugter og booster, reducerer fine linjer og forlænger effekten af professionelle behandlinger. Klienterne bør bruge det morgen og aften, startende på behandlingsdagen. Påfør på tørre læber efter tandbørstning og før påføring af makeup. Hvis du gerne vil tilbyde denne nye ikke-invasive behandling i din klinik, kan du besøge vores hjemmeside